Og vi kan også se 72 km i timen. Man skal ikke vælge den fart, så får man blå mærker. Og det skete her. Det var Frank Slæk, der røg ud over. Det var simpelthen ikke lige det, der ikke skulle ske. Meget, meget dramatisk ud, også ud over rækværket. Huha. Det så ikke rart ud, det der. Og ligesom om der bliver vinket ned til feltet, at de skal dæmpe farten. Og det var lige præcis det sving her. Cyklen ligger der, og motorcyklen står helt fantastisk fjollet. Men de kommer altså rundt. De er blevet vinket ned i fart. Kommer ind med 70 i timen. Og så er det altså et sving, der drejer nogle flere grader. Det er forfærdeligt styrt, han laver her. Og hvor langt ned, det tør vi jo knap 10. Altså, der er noget en artist i ham her. Rytteren fra Luxembourg kommer altså op igen. Og har også mod på at fortsætte. Men det er det mest dramatiske styrt, vi har set i mange år, vil jeg sige. Ej, det er voldsomt styrt, og det ender jo et eller andet sted heldigt. De har haft en rigtig god dag, og her er det altså Frank Slæk og sin amulet. Nu må det ikke, han bliver hovedpersonen i de interviews, der vil foregå her bagefter.